svampete. Man bliver gladere. Man bliver mere positiv. Det smager som en almindelig urte. Jeg tror lige, du skal passe på med den der hank. Jeg kan se, den sidder lidt løs. Dorte, jeg kan godt finde ud af hælde selv. Også med hanken. Ej. Hvis det er nogen trøst, så virker det slet ikke. Willy, kan du finde noget af det? Ja, ja. Vil du have noget at drikke? Kakao? Det er sgu da meget sød i nær, hva' gutter? Væk ham.